skal holde hænderne stille. Nu må jeg zoome ind på dine hænder. Og husk at nulle i tøjlen, Katja. Hold hænderne stille og nulle. Rigtig, Katja. Og nulle. Nulle, nulle, nulle. Når du kan se, at han gør sådan med ørerne fremme, så er det fordi, han ikke er koncentreret. Så skal du nulle lidt mere. Nulle, nulle, nulle. Lille smule kortere tøj. Nu har du fået for langt tøj igen, så kan han ikke nå dig. Og så kan han ikke mærke dig. Ja, rigtig, Katja. Og ikke strid med numsen. Prøv at se, om du kan få din numse ind under dig.